Vi har fået en af de allernyeste keyboard fra Rockhat, Pyro, et mekanisk keyboard til en overskuelig pris, og jeg er faktisk ret vild med det. Bare lige til info, så er det et amerikansk layout, vi har fået, men man kan sagtens skrive AØO på det. Man skal bare lige huske, hvor knapperne sidder henne. Jeg synes, keyboardet ser ganske nydeligt ud. Det skiller sig ikke så meget ud, når det er slukket, og når RGB-lyset er tændt, kommer keyboardet mere til liv. Der følger en håndledsstøtte med, som er lavet af hård plast, og giver tilpas støtte til håndledet. Der er ingen dedikerede medieknapper, men du skal holde en FN-knap nede, før du kan sætte musikken på pause eller slukke helt for lyden. Volumenknappen er behagelig at dreje på og giver et tilfredsstillende klik, når du skruer op og ned. Jeg havde gerne set, at der var en ekstra USB-indgang på Pyro for hurtigt at smide en USB-pind i eller mus, men det er der desværre ikke. Pyro føles meget holdbar. Når man vrider med det, så giver det sig næsten ikke. Så hvis du har en tendens til at brække dit keyboard midt over i frustration, vil jeg være meget overrasket over, hvis du kan brække Pyro keyboardet midt over. Det er et mekanisk keyboard med røde lineære switches, som betyder, når du trykker ned, går tasten direkte ned og registrerer dit tast, uden ekstra klik eller feedback. Det betyder, at det er meget responsivt og følsomt. Der skal ikke meget tryk på, før den har registreret dit tast. Jeg havde absolut ingen problemer med det der gamet. Det er selvfølgelig en tilvænningsperiode, hvor fingeren lige skal have styr på keyboardets layout, men efter det, så synes jeg, at Rockhat Pyro er et fantastisk gaming keyboard. Og uden at gentage mig alt for meget, så er det bare lækkert at taste på, og ingen problemer med at registrere dit tast. Det er pissefedt. Det eneste lille problem, jeg havde, er, at spacebaren er lidt sjov i forhold til de andre knapper. Det er som om, når man har trykket på den, springer den ikke helt så elegant op som de andre taster, men det er kun en meget lille ting. Du kan styre keyboardet på computeren via programmet Rockhat Swarm, hvor du kan bestemme, om der skal være tastelyd i højtaleren, gentagelsesforsinkelse, macro key bindings, og selvfølgelig masser af RGB-muligheder. Jeg synes, Rockhat Pyro er et rigtig godt gaming keyboard. Responsivt og lækkert at taste på. Og på dagens dato, der kan du få det til 630 kroner, så er jeg svært ved at ikke andet end at anbefale det.